Så har vi taget en tur i Longe til Sønderskov. Vi er i slut februar. Ovenpå en periodevist kold vinter. Og så kan man roligt sige, at den sluttede varm dag. Vi har vel i dag omkring 12-13 grader. Der er begyndt at komme liv i fuglene. Dejligt. Vi er ved at være gennem skoven. Friske skud på grantræerne. Meget smukt.